Hej, velkommen til part 3 til Team Fortress med en lille let's play, jeg har her. Og nu skal vi have noget igen og nakke de der idioter, som nakkede os i sidste afsnit. Det var så pænt irriterende, og hvor var det nu, at din hule er? Fuck. Okay, inden vi når dernede, nakke en creepers. Okay, nu vil vi have den der ting. Okay, det kan vi. Så nu. Here it goes. Lab rats. Nej. Ja. Jeg er ikke dernede. Jeg er der ikke. Jamen, spørgsmålet er bare, hvor er han? Oh my god. Okay, det er sådan lidt nederen, at vi har mistet vores base, men måske skulle vi egentlig bare slå lejr et andet sted. Egentlig, tænker jeg bare. Og så måske komme tilbage senere. Eller måske bare storme den med at være heavy, eller et eller andet sygt. Et eller andet sygt pis. Okay. Øj, lol. Okay, nu er jeg bare heavy, okay? Nu er fucking smadret af de der bøse idioter. Boksehandsker. Au, jeg vil helst ikke være ham der. Altså lige nu der er jeg heavy. Jeg er nede i den der cave-grotte. Help me. Me gusta, motherfuckers. Okay, nu har jeg lige nakket næsten alle dem, der stod nede i hullet. Det var fucking sygt af mig, det der i går. Og bare lige så I ved det, jeg er ikke y. Ja, det kan vi godt. Men bare lige så alt som så I ved det, jeg er ikke y. Det er bare, jeg siger til mig Alex og Emil. Så jeg lyder ligesom en y. Men det er jeg ikke, jeg er fra Sjælland. Ikke? Haha. Jeg er y. Sejt. What the fuck, sis? Ding, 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 ding. Hallo, hvordan kommer vi ind i hullet? Fuck. Pis, mand. Jeg har de der boksehandsker, så man løber hurtigere, og så har jeg en sandwich, og så har jeg den der Natasha. What the fuck? Lol.
Storming. Dø. Så han væk. Hvor han er, den der grotte? Guys, what the fuck? What the fuck, sis? Ding, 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 ding. Ja. Jeg er lige bag dig. Ja. Godt nok. Skal jeg ikke være... Jeg er med, ikke? Sådan, så jeg kan heale det, okay? Oj, pis. Lol, Medic healer sig selv. What the fuck? What the fuck, sis? Medic healer sig selv. Medic healer sig selv. Hvor er du? Okay. You got home. Okay, må jeg komme ind? Er du derinde? Nej, ikke åben. Fordi der er nogle bastards udenfor. Men I guess det her, det var det sidste. Eller sådan ikke den sidste, men det var episoden for lige nu, YouTube. Vi ses næste gang i Team Fortress 2. Hej.